Ruslands udenrigsminister Sergej Lavrov besøger i dag Thailand for at åbne et nyt konsulat i feriebyen Phuket. 100.000vis af russere er flyttet til Thailand, siden krigen i Ukraine brød ud. Alene sidste år blev 40% af alle solgte lejligheder i netop Phuket købt af russiske statsborgere. Thailand har længe forholdt sig neutralt til krigen i Ukraine. Landet har dog tidligere stemt for en FN-resolution, der fordømmer Rusland. Men det forhindrer altså ikke, som jeg også sagde, mange russere i at drage mod landet. Nu skal vi til Odessa, hvor du er med os, Mads Burbak. Hvilken betydning har det, at Rusland åbner et konsulat i Phuket? Det betyder jo, at mange af de her russere, som er kommet, de har et sted at gå hen. Antallet af turister og udflyttende russere i Thailand, og især på Phuket, øen Phuket, den største i Thailand, er steget markant siden efteråret sidste år. Putin han indkaldte jo værnepligtige til hæren, og det fik mange til at rykke afsted, og samtidig åbnede Thailand muligheden for at komme dertil for russere, også på grund af de coronarestriktioner, der har været. Så der er altså mange, der er kommet hertil. Et konsulat er også til for at skabe handelsforbindelser, og mange af de russere, der kommet ned, 100.000vis af russere, de har altså købt ejendom, som du siger, og har investeret. Så det er jo sådan noget, man skal være med til at fremme her. Og så grunden til, at Lavrov kommer ned og åbner det her, er jo selvfølgelig også for at vise derhjemme i Rusland, at se, der er altså nogen, der gerne vil handle med os. Det er en krig mod Vesten og ikke mod hele verden. Så det er altså et signal, man sender til russerne derhjemme om, at man kan sagtens tage til Thailand på ferie. De har ikke noget problem. Det er altså USA, Vesten, NATO, der er i krig med os og ikke hele verden. Ja, så kan man jo også se det som en lejlighed til, at man får styrket sine diplomatiske forbindelser med andre lande. Måske et åbenlyst spørgsmål, men hvorfor har russerne behov for at forbedre deres forbindelser ude i verden? Vesten har jo indført historisk store og hårde sanktioner mod Rusland. Rusland har jo sendt gas og har været i London med investeringer i ejendom og virksomheder og andre ting og i resten af Vesten. Og den tid er jo over nu, fordi at Vesten kollektivt har sagt nej til den her invasion, nej til den her krig, nej til de her annekteringer, der er sket. Så Rusland må jo ligesom søge andre steder hen. Thailand er nogen, der har vist velvilje over for russerne, i hvert fald at handle med dem. Russerne er også rundt i Afrika, prøver at få dem med, prøver at fastholde et godt forhold til større magter som Kina og store markeder som Indien. Så det er jo klart, at de skal ud og skabe sig et nyt sted og lave forretninger, handel, investeringer og have et forhold til resten af verden, så de ikke er fuldstændig isoleret om sig selv. Og som jeg sagde før også, altså for at vise befolkningen derhjemme, at man altså kan tale med andre, og det er ved der er den store fjende. Men der er jo andre destinationer, andre lande, som man så kunne kaste sig over. Hvorfor er valget netop faldet på Thailand? Thailand er, som du siger, et sted, hvor mange russere kommer til. Det er en yndet feriedestination, og nu er det altså bare boomet helt vildt nu her, siden højsæsonen startede i vinter efteråret. Og det har jo gjort, at mange har investeret dernede, og Thailand har jo vist en velvilje over for Rusland, i hvert fald i forhold til at handle med dem, og i hvert fald ikke gået så hårdt kritisk til dem, som andre lande har. De stemte godt nok for i FN for at fordømme invasionen, dengang den skete sidste år i februar, og at Rusland burde trække sig ud af Ukraine, men da der ligesom kom en ny FN-afstemning et halvt år senere, hvor man stemte om man skulle fordømme de her annekteringer, der skete af Donbas, altså Donetsk, Luhansk, Kherson og Zaporizhia, der stemte man ikke overhovedet. Altså man valgte simpelthen ikke at afgive en stemme. Der sagde man, at det var fordi, at miljøet var ligesom lidt for forgiftet lige nu. Man kunne ikke tage rationelle beslutninger i den her situation. Men ikke desto mindre, så har man altså ikke taget stilling til det der. Og har altså vist over for Rusland, at de kan godt komme herned. Man kan købe et visum. Det er jo meget de rige russere, der har investeret i Phuket og tager ud og rejser for den sags skyld. Og de kan altså købe et visum dernede og har muligheder. Nu åbner man altså også det her konsulat på Phuket, som man også har andre steder i Thailand. Så det er altså nogen, der har vist velvilje over for Rusland for at ville handle med dem, og det er jo også en god historie for Rusland derhjemme. Fortalte altså Mads Burbak med os fra Odessa. Tak skal du have.